Hej og velkommen til. Mit navn, det er Mike. Hvis I ikke kender mig i forvejen, så kommer I til det, for nu starter jeg med YouTube igen. I tænker, hvorfor sidder jeg her i sådan en julebluse? Hvorfor sidder jeg og snakker til jer? Det er fordi, jeg begynder at lave sådan noget vlogs nu. Og jeg har snart en lille julegave til jer. Jeg har 4 sange klar, og de skal bare ud på tuben. Tidlig julegave. Jeg vil smide nogle ting her på kanalen. I kan bare skrive, hvad I vil have. Så ses vi bare på kanalen. Skriv, hvis I vil have nogle flere ting, for jeg er klar på det hele. Lad os lige høre nogle smagsprøver, hvad vi har. Jeg vil tage dig i min hånd, vise dig verden. Tsunami, tsunami, når jeg viser hende flasken. Du kan kalde mig Noah, stormbrud omkring mig. Jeg går i pels og har lidt for mange kærester. Damer siger bølle er du fnat nu. Læg med mig i nat, du er bølle er du fnat nu. Din dame ved hvad vi skal. Vi skal have klamydia. Hun skreg mit navn og sagde, jeg vil have klamydia. Det var det. Jeg håber, I vil følge med. Så ses vi snart.